Okay, det skal nok komme. Det skal nok komme, ja. Se, de her stolper her, de ser meget voldsomme ud. Men det er den gamle nordmur fra den første kirke. Her, den der, og den der, de første tre der, det er nordmuren til den oprindelige romanske kirke. Og den er så gennembrudt over cirka 1500, hvor man lavede en stor udvidelse af kirken. Hvis I vender jer om, så kan I se over indgangen her, der hænger et kors, og det har hængt op i koret oprindeligt. Og det er vel et kors fra cirka 1400-tallet. Det er den lidende Kristus, det er ikke den sejrende Kristus. Men det, der er meget specielt for det her kors, det er, at der hænger nogle engle under korsvingerne i et par snore. Og det var faktisk meningen, at de skulle kunne samle Jesu blod op, når han hang på korset. Det er forsvundet på de 99 ud af 100 kors i Danmark. Men det har jo oprindeligt været der. Men i Herlufmagle eksisterer der stadigvæk. Selve kirken, som den ser ud i dag, det er resultatet af en meget kraftig restaurering i 1960'erne. Og arkitekten hedder Olrik, og han var en af Arne Jacobsens hjælpere. Men så kom han altså også til at restaurere kirker, og han har flere kirker her i området på det tidspunkt der. Han har også tegnet de nu snart kasserede stole. Hvad siger du? De gamle må heller ikke være siddet på. Kan du huske de gamle? Ja, det har jeg. Ja. Nå, ja, men det er nok rigtigt nok. Det er nogle af de bedste, det er nogle af de bedste kirkebænke i Danmark. Ja, det er det, men jeg tænker bare på, når man ser det, hvordan de har fået lov til at lave det så moderne. Jamen, det fik de. Nå. Så har vi her prædikestolen, og det er en Abel Schrøder prædikestol fra 1626. Og hver gang vi har fået ny præst her i sognet, så får de et chok, når de kommer ind og ser den prædikestol. Den blå farve. Og de ender alle sammen med at holde meget af den. Men det er en farve, der er lagt på prædikestolen i 1960'erne. Arkitekt Olriks svigersøn, han var kunstmaler og boede ude i Vangstrup. Og han satte sådan set farver på her i kirken. Han hed Louis Michael, hvis der er nogen, der kan huske ham. Vi har altså evangelisterne her. Og der kan fortælles en masse omkring det, men jeg kan ikke huske det hele. Men den blå farve, det er vel måske den fjerde farve, der som prædikestolen har haft. Da man gik i 60'erne gik ind, og så fandt man ud af, at der var faktisk 4 lag nedenunder. Men altså den her farve, den blev lagt på i stedet for, at det hele var egetræsmalet. Egetræsøjet, som det hedder. Men der var andre farver nedenunder også. Men nu har den altså fået den farve her. Og så må vi jo se, om menighedsrådet kan leve med den farve. Men altså, man kan i hvert fald sige, at op på himlen, der står et par figurer, og der er en af dem, der er faktisk, den blå maling er skrabet af. Og det er sådan set min hilsen til de kommende menighedsråd, at det kunne man jo også gøre. Og det er den oprindelige maling, den har. Så ligger der jo diverse gravsten
her i kirken, de er lagt sådan, hvor de pynter bedst. Det er ikke lige der graven er. Men vi håber, at de også får lov til at blive liggende i en eventuelt kommende restaurering. Selvom Nationalmuseet meget gerne vil have dem stavlet op ad væggene. Og det vil nok være synd for kirken. Og her har vi døbefonden, og den er jo i 3 dele. Der er kummen her, og så er der en del der, og så er der en fod. Og der er ikke så meget andet at sige om den. Den har lidt udhådninger på stilken, om man så må sige. Og i min tid, der var vi så uheldige, at vi fik besøg af den østeuropæiske tyve. Og de tog dåbsfadet, og så tog de 2 store alterstager. Men der var ikke rigtig noget vægt i den dåbsfad, så det fandt vi altså over i Østerskoven. Men alterstagerne har vi aldrig fundet. Men det bliver ikke noget problem, hvis I vil have dem tilbage en dag, for de er fuldstændig matchet af dem, der står i Tybjerg Kirke. Så nej, I kan få lavet en afstøbning. I kan lave en afstøbning. Hvis I skulle få lyst til at få dem tilbage, så kan I bare få lavet en afstøbning af Tybjerg, for det er nøjagtigt det samme. Og det var nogle alterstager fra 1600-tallet. Så synes jeg, at vi skal gå op i Ravnstrup-kapellet. Og hvorfor hedder det Ravnstrup-kapellet? Ja, det er selvfølgelig, fordi der har været en hel del begravelser fra Ravnstrup her. Og Ravnstrup var sådan for det meste ejer også af Herlufmagle Kirke. Men Ravnstrup har haft en lidt omtumlet tilværelse, og der har altså også været tidspunkter, hvor den var under Tybjerggård. Jeg har i hvert fald fundet tegn på, hvor man kaldte Herlufmagle for en annekskirke til Tybjerg. Og det er jo ikke så hyggeligt. Men det var grev Knut på Tybjerggård, der styrede kirkesagerne her. Det var i forbindelse med, at dåerne gik fallit over hele Danmark. Dåfamilien havde godser over hele Danmark, men det gik rivgalt i 1700-tallet. Og blandt andet også Ravnstrup. Men der blev rejst en mindetavle for Claus Daa. Og den er her. Og det hedder et epitafium. Og for nogle år siden, der fik kirken besøg af en fra dåbsslægten. Og der var så nogen, der morede sig med at fotografere ham ved siden af ham. Og de lignede hinanden grangivligt. Selvom der var 300 år imellem. Så har vi her et par sarkofager fra os fra Ravnstrup. Det er en ejer, der hed Vedel Jarlsberg. Og det er billedhuggeren Wiedewelt. Wiedewelt var meget kendt med billedhugger i 1700-tallet. Han har blandt andet lavet en hel masse marmorstatuer op i Fredensborg Slotspark. Og han har også lavet en del af kongegravene. Og kisterne er norsk marmor fra Barlebæk. Og de er formodentlig hentet inden fra bygpladsen inde i København, hvor de var i gang med at bygge Marmorkirken i mere end 100 år. Men de er altså kommet hertil. Og han har lavet dem. Wiedewelt har lavet den slags gravsteder mange steder.
Og det er den norske marmor, der er lidt porøs. Den holder ikke så godt. Ja. Ja, hvis du nu ligger dybere end 10 øre ned, kan du sige det kling, så kan du ned og komme ned på trækisten. Det har jeg selvfølgelig ikke gjort. Hvad siger du? Ja. Jamen, det var faktisk et lukket rum. Det var et lukket rum oprindeligt. Det er rigtigt, ja. Hvornår hører det så ud? I 1960'erne. Ja. Altså, der bliver kirken voldsomt restaureret. Og så har vi her et epitafemaleri af 2 præster og enken. Husk på, der var ikke nogen socialforsorg i gamle dage. Så derfor hvis præsten døde, så måtte den nye præst jo normalt også overtage enken. Og når så hun ligesom var smuttet, så var der plads til en til. Så det blev til en frygtelig masse børn her. For det der er tegnet, der er malet hernede, det er så alle deres børn. Af begge de kvinders børn. Og nogle af børnene har en lille blomsterkrans på hovedet. Og det vil sige, at de døde nærmest i fødslen. Det er malet i 1600-tallet, og vi havde det til restaurering inde på Nationalmuseet, hvor de også viste det frem et par måneder i forhallen. Men jeg har forstået, at restaureringen kunne godt have været lidt bedre. Så nu trænger den vist til en omgang igen. Ja. Det er 2 skamler. Skal der sort klæde over, før kisten kan stå ovenpå. Sådan hænger det sammen. De bliver ikke brugt mere, for nu har man en vogn, der kører frem og tilbage. Men i dag er det til at tage med skrammer på med et øjeblik, og så sætte kisten der, og så kan man tilbage hen over det. Men hvis der er noget, det kan jeg ikke lige huske, men den store udsmykning heroppe i alteret. Og det er kunstneren hedder Rude Petersen. Og det er et projekt, som var 25 år undervejs. Rude Petersen var en af Skovgårds hjælpere oppe i Viborg Domkirke, da han udsmykkede den. Og vi kan se, at han har ladet sig inspirere af forskellige småting. Hvis I lægger mærke til billedet til venstre for alteret, så er der jo nærmest en dansk sommerflora af ukrudt. Det er ikke noget fra Israels land. Og jeg tænker, at han har været inspireret af en af hans medhjælpere også, eller en af de andre, der hjalp til op i Viborg, Larsen Stevns, som har lavet noget lignende. Men det blev som et projekt sat op i 30'erne af pastor Tørsløf. Men der er jo ikke rigtig nogen penge i Adolf Magle, jo. Så det blev ikke rigtig til noget. Men i begyndelsen af 50'erne, der er noget, der hedder Vartorvs Valgmenighed inde i København. Og den var Rude Petersen medlem af. Og der var så en af de velhavende gartnere ude for Amager, som sagde til Rude Petersen, det her, det bliver altså dit hovedværk. Så nu giver jeg penge til det. Så jeg tror, han gav 40.000 i begyndelsen af 50'erne. Og det er pænt mange penge. Og så kom det op at stå.
Og selve motiverne, ja, nu har jeg jo ikke sagt, at præsten skal forberede sig, men nu kan jeg så fortælle, hvad det handler om. Det er jo, har du tænkt over, nu har du været her et stykke tid, har du, hvad det egentlig forestiller? Hvad for noget? Undskyld. Så langt er jeg ikke. Konfirmanden har ikke været helt klar, bare. Det der? Ja. Jamen, jeg tænker, at det er den første nadver. Ja. Simpelthen nadverindstiftelsen. Ja. Der torsdag aften. Ja. Og der er nogen, der fiskedræt. Ja. Nej, det er ikke fiskedrættet. Det er der, hvor de ser spøgelser, og de siger, er det et spøgelse? Og så siger vor herre, nej, det er bare mig. Og han siger, og beder Peter om at komme ud til sig. Og så begynder Peter at tvivle, og så synker han i, og så siger han, frels mig. For han kan ikke gå på vandet. Han kan ikke gå. Jo, det kunne han godt, indtil han mistede troen. Ja. Og så har vi herovre. Ja. Det er simpelthen det smukkeste billede nogensinde. Men det synes jeg er det mest danske billede Ja. af dem, der er. Og så har vi her. Dem har jeg dem har jeg ikke fået set så meget på. Nej. De er ligesom ude i min venstre side. Ja. Men nu har du en opgave. Ja, men jeg mener, den er fra Nikodemus. Ja. Men så kan du nok finde noget tørsløse erindringer. Dem har jeg virkelig, ja. Og der kan du læse. Skal man også læse? Ja. Ja. Men I kan se, den her stolpe, den midterstolpe her, den er fra 1500-tallet. Og i forbindelse med den store restaurering i 1880, så blev faktisk hele det her skib genopbygget. Og derfor har du også bemærket, at muren er lidt tynd. Det er måske derfor. Og der blev sat støbejernsvinduer i kirken samtidig. Det vil sige, at kirken fik nogle meget større vinduer, end de havde i forvejen. Og hvordan de gamle vinduer ser ud, det ved jeg ikke. Det er der nok ikke nogen, der ved. De laver op de vinduer det i år. Hvad siger du? Inde bygget i romersk stil, har man. Har kirken ikke været bygget i romersk stil oprindeligt? Jo. Så har man lavet nye vinduer. Ja, men det er kommet i forbindelse med, at man lavede hvælvinger. Okay. Altså, romerske vinduer, de ser sådan her ud. Ja, det er rundt. Det er rundbuede vinduer. Men det er rigtig mange år siden, der har været det her. Men der kom nogle endnu større vinduer. Og arkitekten var den samme, som der også var på Tybjerg Kirke. Så de fik også ens vinduer. Men vi ved endda, at de er lavet på de smidske jernstøberier i Randers. Så har vi et kirkeskib. Og der ligger en kopi oppe i Æbeltoft. Det er altså fregatten Jylland. Og så vil jeg tale om orglet. Orglet er fra 1910 stykker, og det spiller som ganske glimrende. Det er et lille orgel, men som salmeledsagelse, så er det glimrende. Og jeg tror simpelthen ikke, der er så mange i Herluf Magle, der har lyst til at gå til stor orgelkoncert. Vi fik for en 40-50 år siden, der fik vi sat en subbas på. Og det vil sige, det hjalp meget på, det gav noget mere bund i orglet. Orgelets klang. Og det klarede vi for en 60.000 kroner. Ja, og ja, det er, der har været oprindeligt her
der har der været en korgitter. Og jeg tror, det er stedet oven på korgitteret. Men hvad det forestiller præcis, det kan jeg ikke huske. Jeg kan kun huske, at vi hængte det der. Men nu skulle der altså hænge nogle salmetavler i stedet for. Ja. Ved man, hvorfor salmetavlerne har fået den blå farve kontra prædikestolens blå farve? Og døren dernede? Ja, det ved vi godt. Ja. Det vil vi gerne vide, Christian. Jamen, det er simpelthen fordi maleren, han maler forkert. Okay. Han har fået besked, at han skulle bruge den farve, der var på prædikestolen. Og så syntes han, nej, det skal være bundblåt. Og så, da jeg kom og så det, så havde han lavet det hele. Suk. Det har været den der blå der over det hele. Og så havde vi jo en kunstner her lokalt, også i Vangstrup, der hed Ulrik Røsing. Og han har sådan sat sin præg forskellige steder i kirken. Og her har han fået lavet en tavle, der skal hvor de konstante salmer, som man bruger ved nadveren og ved dåb eventuelt, de kan stå. Man glemte bare, at der skulle også stå versnummer. Og det er Ulrik Røsings kone, der har lavet de små, fine broderier. Som bliver skiftet alt efter, hvad det er for et årstid, vi er på. Det bliver skiftet. Ja, og hans kone er jo datter af Martin E. Hansen. Når vi ligesom skal slutte. Jo. Ja, for hun var der væver. Ja. Ja, Mette Lise. Jeg vil være færdig. Vi skal ned til præstetavlen. Jamen dog. Ja, men det er jo moderne, at kirker skal have en præstetavle. Så sådan en har vi også fået. Og det bad vi så Ulrik Røsing om at lave et udkast til. Det synes jeg så, at han har sluppet godt fra. Og her er sådan set samtlige præster fra reformationen. Og nu kan jeg se, at Benedikte også er kommet med. Der er, skal vi se, altså de to præster, der stod op på billedet deroppe, det er Spænd og Pontoppidan. Så vi kan se, det er i 1600-tallet. Og de fleste af dem ved vi ikke så meget om, men Alfred Beyer ved vi noget om. Og Eggert Tryde, hans billede hænger nu inde i Domkirken i København, i et sidekapel, for han blev domprovst derinde. Og der er også en af præsterne, han forsvandt ude i Indien til de danske kolonier, hvor han vist aldrig kom hjem fra. Men Axel Bjerre, han var provst. Yasin, han blev præst et andet sted. Gustav Arnberg, han blev præst i Roskilde Domkirke. Tørslev var her præst i 37 år. Jeg tror godt, at han kunne have tænkt sig et andet, og så prøve at arbejde med andet sted. Men det er svært, når man at søge et embede, når man har 6 børn.
Frølich var præst i 20 år, og Birgit var præst i næsten 25 år. Og så Lasse. Ja, det var vi faktisk lidt skuffet over. Vi er vant til, at de bliver, når de kommer. Og vi synes også, at vi har passet dem godt, men der er frit valg på alle hylder i øjeblikket for præster. Ja, der er mange præster. Og vi kunne ikke på at konkurrere med et nyt parcelhus på 180 kvadratmeter op i Nordsjælland. Ja. Ja. Men der var også et nyt parcelhus. Og så er Benedikte kommet her til slut. Men vi har dog haft fornøjelsen af at have Benediktes far som gæsteprædikant indimellem. Ja, men det tror jeg, hvad jeg har at sige. Men derfor kan det jo godt være, at I har lyst til at spørge noget. Nej. Jo, men de kan godt have været katolikker. Og så har de ligesom vendt. Ja, de har ligesom... Nu er der en ny herre i huset. Altså, man kan jo ikke lige skifte alle præsterne på alle 2.000 på en gang. Altså 1549, det var den, der Magkirke blev protestantisk kirke. Og det er derfor, det er den, vi starter på der. Før den Tibet katolsk. Det er derfor. Harald Simonsen kan meget vel have været katolik. Hvad siger du? Ja. Men altså, når vi ser her, så ser de, at de fleste af dem har været her længe. Der er en enkelt der kun har været et år. Men ellers har de været en 15-20 år. Det er jo fordi også Herlufmagle Kirke, det er en af de store landsbykirker her i området. Der var engang en journalist på det, der i gamle dage hed Berlingske Aftenavis, men så nu hedder Weekendavisen. Og han tog rundt sammen med en tegner, og så tegnede de en kirke, og så var der en lille vignet med noget tekst. Og han var så venlig at kalde Herlufmagle Kirke for katedralen blandt Sjællands landsbykirker. Ja, det var et herred. Det var en administrativ inddeling. Og der var jo ikke nogen sognefogeder. Så man lagde gerne et eller andet større herregård. Lod man alt materiale, der kom fra kongen her ned til undersåtterne. Men der er jo ingen tvivl om, at præsterne havde jo også en funktion i forhold til lokalstyret. Fordi, altså man kunne godt i gamle dage opleve, at der var kirkestævne uden for kirkedøren. Så man forventede, at de fleste var jo i kirke, så kunne man lige så godt lige sige noget andet også. Og det kunne jo praktiske ting. Altså, nogle præster, de var jo nødt til at sætte sig ind i landbruget, for det var det, de levede af. Og præsteembedet her i Herlufmagle, det var faktisk et fedt embede, for der var en mensalgård til. Mensalgård, det betyder admenser til præstens bord. Og det var en parcel på små 100 tønder land, der lå dernede af. Og det er sådan set hovedparcellen i Frederiksø i dag. Så du har været ejer af? Ja, men det er jo, altså dem blev beordret solgt fra kirken 1789 i forbindelse med landbrugsreformerne. Der fik kirkerne besked på at sælge jorden. Må jeg spørge om noget med stole? Den modernisering, der var i 60'erne, så bænkene der sådan derude før? Ej, de har sådan set været de har faktisk været skiftet et par gange. Ja. Det her, det er jeg tror, der var en dejnestol,
og der var en præstestol. Og hvad for en af dem det er, der står her, det kan jeg ikke huske. Det kommer man på, at du spørger. For det ene sted står der, det er et dejligt stol, det andet sted står der, det er en præstestol. Ja, men altså, den ene af stolene stod over i længen. Meget fugtigt og meget ormæt. Og den sendte jeg sådan set ud på næste museum, og de sendte den straks til et frysehus, som museerne har oppe i Helsingør. Og jeg mener, det kom tilbage. Om den så står i næste museums arkiver, det ved jeg ikke. Men det bør den gøre. Men altså, der har været skiftet til præstestol i 1930'erne. Altså, der var fyldt med kirkebænke her. Der var omkring stolperne her, der var hele vejen derop. Der var 3 rækker faktisk. Og der er også i forbindelse med kirkens restaurering i 1880, der har der også været nogen. Og de har alle sammen båret præg af den tid, hvor de var skabt. Og der lå en frygtelig masse over på præstens loft, derovre på længen. Og vi har efterladt et par stykker tilbage. Men jeg synes ikke, der skulle være så mange. Og derfor, men der var i hvert fald et par stykker, som man vidste, hvordan de havde set ud. Og derovre, der står jo også det gamle knæfald. Det håber jeg aldrig, I stiller op igen. Men det er bare min personlige holdning. Det var Lasse, der ville have det op at stå igen. Men nu er han jo ikke mere, så nu bestemmer han jo ikke mere. Ja. Er der flere spørgsmål? Så bare spørg. De nye alterlysstager i keramik, hvem har lavet dem? Det er Inger Melum. Og jeg er ikke så begejstret for dem. Jeg synes, de virker for tunge. Men en dag kan I vel få støbt nogle nye. Om 40 år. Og der er ikke nogen, der bliver ked af det mere. Er der nogen, udover præsterne, er der andre på kirkegården, der er specielle, man kan sætte historie på? Der ligger derude på kirkegården. Du tænker, der er nogle interessante personer? Ja. Ja. Jeg fortalte jo om Snedorf, for eksempel. Der ligger derovre, der ligger deromme. Men altså, vi gik forbi et gravsted her, hvor der står en hvid plade. Og jeg kan næsten ikke se, hvad der står på den. Men der står Brockdorf. Og det var sådan set en godsejer nede på Frederiksvig. Han kaldte sig godsejer. Og han døde altså som 50-årig. Og han ligger begravet heroppe. Og indtil for 10-15 år siden, der blev der betalt for graven stadigvæk fra Norge af. Men så holdt det op, og det er jo klart nok. Men jeg synes, I skal passe godt på den gravsten. Hans morfar var Frederik den 6. Og det var et barn til venstre hånd. Og så måtte chefen for Livgarden lægge faderskab til. Han hed Brockdorf. Jeg tænker på, at nu oppe i Tybjerg Kirke, der er det jo sådan nogle gammeldags kalkmalerier oppe i loftet. Hvorhen? Tybjerg. Ja. Har man haft noget tilsvarende her? Ja, det har man faktisk. Men det er kun det gamle romanske kirkerum, der har haft kalkmalerier. Og i forbindelse med restaureringen i 1880, der
fandt man jo nogle voldsomt interessante kalkmalerier over i Tybjerg Kirke. De blev restaureret samtidig. Og de blev sådan set så trukket op, og de blev genopmalet i Tybjerg Kirke. Der er rester af kalkmalerier i den gamle del af. Og der var faktisk ham, der malede Tybjerg Kirkes kalkmalerier op. Han var også en tur i Holstmagle lige at lave nogle skitser af de kalkmalerier, der var her. Og han hed Emanuel Petersen. Og de skitser findes faktisk inde på Nationalmuseet. Og jeg har faktisk fået lov til at se dem. Jeg kørte derind en gang. Altså jeg havde selvfølgelig meldt min ankomst i forvejen og spurgte, om det kunne lade sig gøre. Og jeg vil sådan set sige til jer, lad dem bare blive under kalken. De er ikke så interessante i forhold til, hvad man ellers ser rundt omkring. Og der skal også være noget til eftertiden at finde. Men Nationalmuseet ved godt, de er der. Nej, det eneste maleri, vi har, det er jo der oppe i koret. Og det er jo freskomalerier. Og ved I, hvad det er? Det vil sige, at der er pudset et stykke op fra morgenstunden af, og så har maleren malet op det, han kunne nå, mens pudsen var fugtig, og så suget farven ind i pudsen. Det er freskomalerier. Det tog vist et par måneder at få malet det der. Det var Fredhøj, der lavede det. Ja. Der var han ikke så gammel. Nej, det kan han ikke have været. Nej. Ja. Ja. Og der er ikke så meget at tale om de lyskroner, der er, for der er næsten ikke nogen. Men det må I jo se, hvad I finder på en dag, og hvad I skal have noget ved. Ja, det var sådan nogle store hjul, ikke? Ja. Det ligner dem deroppe i Aarhus Kirke. Dem der vi lidt op på. Det er muligt. Jeg kan ikke huske, hvordan det ser ud i Aarhus. Nej, det er også noget af den stil. Ja, men altså, der er nogen, der laver de ringkroner der. Og de skal bare lyse, de skal ikke ses. For der er ikke for godt lys her i byen, her i kirken. Og vi laver dem jo op. Vi laver dem op, og så ser de det og bærer det. Så får du sådan ligesom noget stearinagtigt noget, altså sådan ligesom stearinlys. Så dæmper man lyset totalt i den. Så får du sådan et uden lys, ligesom du har deroppe. Det kan man godt. Det ved jeg ikke. Det har vi ikke. Her har vi lysebænk. Der er jo nogle ting, som er ligesom udsat her i kirken, fordi på et tidspunkt skal den restaureres, og så skal det laves. Det er jo sådan noget som lydanlægget, for eksempel. I trænger til lydanlæg her i kirken. Og så glæder vi os til, at vi får noget bedre belysning. Og det er også meget godt at skynde sig langsomt. For så får man tænkt sig om. Altså, menighedsrådet kan lave et projekt, og så søge menighedsrådet. Okay. Problemet er bare ikke, og det skal godkendt det sidste. Vi har faktisk et projekt liggende, som vi skal have godkendt, så vi skal være til at færdig. Og som startede for 10 år siden. Ja, det er sådan, at vores kalkningsvejledningstilladelse, den gælder kun 10 år, den er udløbet. Så nu er vi dispensation, fordi så meget er der ikke sket de sidste 10 år. Så nu vil vi lov at bruge det igen, for ellers skal man søge en ny, og der er 2 års ventetid for at få sådan en vejledning. Ja, men Nationalmuseet skal jo også tjene penge, siger de. Er det indvendigt, vi har kalket? Ja, altså
Og hvad er rytmen i den udvendige kalkning nu? Jeg tror, det skulle være til efteråret 26, hvis ikke de har lavet listen om. Jamen er det sådan hver femte, sjette år eller sådan noget? Nej. Jeg mener vores står på i øjeblikket på efteråret 26. Det er jo fint at ikke køre ud og også køre. Men med mindre, at der bliver brugt mange penge. Men jeg kan altid huske, at sydsiden, den trænger til at kalkes, og nordsiden kommer sådan set godt springe over. Ja. Det skal I da. Christian, jeg vil sige mange tak, fordi at du bruger et par timer her i Herlufmagle Kirke. Og så galt blev det ikke. Og så må du bygge dig her med et godt drikke, du vil ikke for det, så værsgo. Jo tak, hvad er du det? Ja, pas nu, du taber det. Det kan gå i stykker. Nej, det Skal vi gå ud og drikke noget kaffe?